Så skulle det jo gerne være sådan, at man bliver motiveret til, at man kan lære på andre måder. Grundlovsdag er vel overstået, og parterne er klar til de helt afgørende forhandlinger. Og så er vi fremme ved i dag og de afgørende forhandlinger. Først skulle de mødes klokken 9, så bliver mødet udsat til klokken 13, mens det forlyder, at ministeren har brugt sin formiddag på at mødes med de konservative i hemmelighed og alene. Og da Blå Blok ankommer til møde klokken 13, er det ikke i den sædvanlige samlede flok, det er uden de konservative. Christian Jensen, skal I ind og lave en aftale? Det håber jeg, vi skal. Det trænger folkeskolen til, og det fortjener vores børn. Det ser sjovt ud, når jeg kommer ned ad fortovet her. Det er som om, der mangler nogen. Nej, jeg synes, at både Karen og jeg er til stede, så mangler jeg ikke nogen fra Venstre. Jamen, jeg så Dansk Folkeparti, men der manglede konservativt islet. Jamen, vi har gjort, som vi har gjort hele forhandlingsforløbet igennem. Vi er startet 10 minutter før, og så er gået over mod undervisningsministeriet. Og så viser det sig, at mødet igen er blevet udskudt. Er der ikke nogen møde blevet udskudt? Nej, det er ikke rigtigt. Jo, det var noget råd. Det er en vits, er det ikke? Ja, det er din egen partifælle, Martin Henriksen, der lige har informeret om det. Så jeg er ude fra, at... Det er rigtigt, Martin. Hold fast. Hvor længe... En time, sådan som jeg har forstået det. Nå, det tyder jo på, at der er bevægelse derinde. Det kunne man da håbe. Ja, det betyder da mere på stillestand. Klokken 14 tropper den konservative formand sig op som den første. Nu har I så været tilbage og tænkt et par timer efter at have haft et såkaldt hemmeligt møde med ministeren i formiddag. Et hulemøde. Har I noget nyt med? Ja, altså det ministeren gjorde der, det var at sige, at nu ville hun have et endeligt bud fra os. Og det gør vi så. Vi gør, hvad ministeren siger. Så vi har så et endeligt bud med fra vores side om, hvis vi skal blive enige om et folkeskoleforlig, hvad er det så, vi skal lande på omkring lektiecaféer og skoleuger. Er du kommet for at gå? Nej, jeg er kommet for at se, om man så vil tage imod det. Så det må briste eller bære i dag? Ja, sådan ser jeg det. Jeg kan ikke se, at vi kan trække det her i langdrag. Det skulle da kun være for at give jer noget at lave i en tid, hvor der er lav politisk aktivitet. Det skal du ikke tænke på. Okay, Hvorfor det her sololøb? I formiddag kunne Venstre fortælle, at de forgæves forsøgte at få besked fra jer. I havde ikke svaret. Hvorfor det her sololøb? Altså, det er jo ikke os, der ønsker at køre sololøb. Det er jo de andre borgerlige partier, som har valgt at støtte regeringens linje om en heldagsskole. Men I vil rimeligvis svare dem, når de spørger. Jamen, jeg har ikke fået nogen kontakt fra Venstre om det her. Christian Jensen, har du et bud på, hvad der skal ske inden bag døren nu? Nej, det har jo først et bud på, når jeg hører, hvad det er, de konservative har brugt tænkepausen til, inklusive den sidste time. Finder du det ikke lidt mærkeligt, at du ikke ved det? Jamen, jeg elsker overraskelser, så jeg håber, jeg bliver positivt overrasket nu. Er det tilfredsstillende, at du skal have overraskelser for dem, der burde være dine partner på en borgerlig bløj? Det er i hvert fald overraskende, at det skal overraskelser. Men der går ikke lang tid, før Lars Barfoed igen kommer ud. Hvad er der sket? Er det sammenbrud? Ja, altså ministeren synes, at vi skulle forlade lokalet. Og det har vi så gjort. Altså, I er blevet smidt ud af lokalet? Ja, det er vi. Hvordan har I det med det? Jamen, det er jo ok. Det er jo fair nok, altså når vi ikke kan blive enige. Lars Barfoed, hvad skete der inde på det møde? Jamen, vi blev smidt ud. Jeg tror, jeg havde sagt til nogle af jer journalister, inden jeg gik ind, at det kunne være, der gik nogle timer. Måske gik der kun 10 minutter. Der tog jeg lidt fejl, og der gik under 10 minutter, før vi var ude. Du havde sendt et papir over med dit endelige tilbud. Et kvarter før mødet. Det har undervisningsministeren kigget på. Ja. Og så er du blevet vejet og fundet for let? Jeg tror, det er vores tilbud, som hun ikke var enig i. Hvordan? Sådan er det jo. Hvordan har du det med det? Jamen, det har det fint nok med. Altså, jeg vil jo ikke gå ind i en aftale om noget, der virkelig er konservativt hjerteblod, som folkeskolen er. Og så acceptere noget, som er stik imod det, vi tror på, nemlig at der også skal være plads til, at familien har frihed og ansvar for børnene. Og men jeg tænker på, du heldagsskole, det kan vi ikke gå ind for. Vi kan heller ikke gå ind for, at man tvinger børnene til at lave deres lektier op i skolen, hvis de hellere vil hjem, og forældrene synes, det er fint. Men der skal være et lektietilbud op i skolen til alle børn. Både dem, der er let ved skolen, og dem, der er svært ved skolen. Men man skal ikke tvinge dem til at være deroppe og lave lektierne. Og sådan som jeg forstår det, så sidder de andre partier derinde og forhandler videre om en folkeskolereform, som nu først kan træde i kraft, sandsynligvis først fra sommeren 2016. Og dermed kan man vel sige, at du blokerer for, at eleverne får flere timer, flere dansktimer, engelsk fra første, fremmedsprog tidligere. Alt det, mange af de elementer, du gerne selv vil have gennemført, dem blokerer du for at blive gennemført hurtigt. Nej, det gør jeg ikke. Fordi vi har så foreslået, at hvis vi ikke kan blive enige om frivillige lektieordninger og færre timer, så det ikke er en heldagsskole, så laver vi så i stedet for en aftale om alt det andet, så det kan rykke,
og blive gennemført så hurtigt som muligt. Og så kan de partier, der vil en heldagsskole med en tvungen lektielæsning hen i skolen og 35 timer for alle børn fra 4. klasse op, jamen de kan så gennemføre det efter næste valg. Så det er, nu må vi se, det kan være, at de vender tilbage og siger, det er så en ordning, vi godt kan acceptere. Hvis de ikke gør det, så er det alle de andre partier, som blokerer for, at vi kan gennemføre det nu. For det havde været en model, der kunne gennemføres uden problemer. Det ligner også et borgerligt benbrud, skulle jeg til at kalde det. Altså Venstre er meget opsat på at lave en aftale, også sådan som regeringen foreslår det. I siger nej. I har heller ikke haft den bedste dialog her de seneste dage omkring det. Hvad er der sket? Jamen, vi er bare uenige. Det er jo fair nok. Men sjældent. Ja, men nogle gange er vi uenige. Vi er jo forskellige partier. Nogle timer senere, nemlig her til aften, kommer resten af forhandlerne ud med undervisningsministeren i spidsen. Det her det handler ikke om en tænkepause. Det handler om, at vi er så tæt på, hvordan vi får en stor, ambitiøs aftale for folkeskolen, som hele omverdenen har efterlyst, at det er der behov for. Og der er vi bare nødt til at sige, at vi synes ikke, det er rimeligt, at de konservative vælger at køre deres eget løb, og på den måde tage folkeskolen som gidsel i forhold til deres egne mærkesager. Jeg appellerer til de konservative. Prøv at besinde jer, kom tilbage til bordet. Det er der, vi kan lave en aftale. Jeg er skuffet over de konservative. Lige nu er jeg ærgerlig over, at de ikke sidder med ved bordet, fordi så er det jo ikke noget forhandlingsbord. Det er sådan set det, jeg synes, den danske folkeskole har brug for. Yes. Kan jeg lige trykke af det? Bare lige spejlet. Klassiker. Jeg fandt på, at vi ringer det. Christine, det er en lidt mærkelig situation her til aften i dit ministerium herude i gården. Hvad er det, der foregår? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg kunne konstatere, at vi var meget tæt ved målstregen i en meget bred forligskreds med 6 partier, hvor et parti, det konservative Folkeparti, så beslutter sig at komme med nogle nye krav, der ligger rigtig langt fra det, som vi har drøftet i forligskredsen. Men det er fair ikke for et parti at sige, okay, vi kan ikke være med, det er for langt fra vores konservative hjerteblod, som Lars Barfod har kaldt det her hele eftermiddagen. Altså det, der jo er meget usædvanligt for os alle sammen, det er jo, at vi har forhandlet siden januar. Jeg tror, vi er oppe på møde nummer 21. Vi har brugt rigtig lang tid med hinanden. Vi har et fælles grundlag, hvor alle har givet sig, og alle har fået noget, for at man kan se sig selv i det. Og når man har forhandlet så lang tid, at man så til sidst, fordi man har behov for at køre egne konservative mærkesager, kommer med nye ting på bordet, så må jeg bare sige, så er det rigtig svært at lande en aftale. Og derfor har jeg bedt om at sige, så afbryder vi forhandlingerne. Vi er dog 5 ud af 6 partier, der faktisk er optaget af, at vi får landet en ordentlig løsning for folkeskolen, og det er vi nødt til at drøfte med hinanden. Hvad kan vi gøre herfra? Men hvor lang tid vil du give de konservative til, om jeg så må sige, som du kaldte det, at besinde sig og vende tilbage til forligskredsen? Hvor lang tid har de? Men jeg synes, de konservative skal overveje, om det virkelig er folkeskolen, der skal betale for, at de har brug for at køre deres egne værdipolitiske mærkesager for det konservative Folkeparti. Jeg troede, vi havde en fælles forståelse af, at vi gerne vil give et fagligt løft af folkeskolen. Både med flere timer, hvordan vi kan have mere varieret undervisning. Og vil jeg også godt sige, det som de konservative så nu åbenbart har gjort til noget, der er jo ikke en del af politikken, nemlig at de siger, at det er nogle obligatoriske lektiecaféer. Nej, det har hele tiden været sådan, at det var et obligatorisk tilbud om lektiehjælp, men sådan, at der vil være anden type af faglig fordybelse for de elever, der ikke har brug for lektiehjælp. Så man må bare sige, at de konservative har valgt at køre egne mærkesager frem, som ikke har været en del af drøftelserne her i slutspurten. Og jeg synes, det er helt utroligt, at de vælger at tage folkeskolen som gidsel i forhold til at profilere sig selv. Hvad er konsekvensen, hvis de konservative ikke, som du siger, besinder sig og vender tilbage til forligskredsen? Hvad gør resten af forligskredsen så? Hvad er konsekvensen? Ja, vi har et forlig, og derfor må man jo sige, at de konservative vitterligt har sat hele folkeskolen i fuldstændig urimelig... Altså de har her? Det må man sige, men det er også derfor, at vi faktisk bruger tid på hinanden, fordi vi er 5 partier, der dækker bredt i Folketinget, der faktisk er optaget af at få løst de opgaver, der er for fremtidens folkeskole. Og det vil vi godt bruge tiden til hinanden og sige, hvad kan vi så gøre herfra? Og jeg vil gerne sige, jeg synes, at de konservative virkelig skal overveje, at hvis de er optaget af et fagligt løft osv., som jeg har hørt de konservative sige, om det er svaret, at man siger, godt, hvis ikke, at man danser efter de konservatives pipe, så sker der ingenting. Og så risikerer man, at der kommer en skolereform, som først skal træde i kraft om 3 år. Vi drøfter nu, hvad vi kan gøre inden for de rammer, der er. Og det gør vi, fordi vi er faktisk meget enige i den kreds, der er nu, med det, der ligger som er rammen. Og igen, jeg har simpelthen ikke drømt om, at de konservative vil ende her i slutspurten, kun at tænke på sig selv, og lade være med at tænke på den opgave, der er i forhold til folkeskolen. Men det vil vi andre partier faktisk gerne drøfte med hinanden. Tak. Så vidt en dramatisk skolereformdag på Christiansborg. I næste uge rykker Bag Borgen til folkemøde på Bornholm, hvor vi sender direkte fra Allinge Havn i selskab med en lang række toppolitikere. Men nu er det først sport.
aftes.